Let's go. Tak for det, gutter. Tak for det. Vil du prøve game? Har du prøvet at spille Warzone på mus og keyboard? Kan du nå, hvis du sidder i den stol her? Jeg skal få lov til at sidde på den nye pude. Det var bare en bæltetest. Du skal da have en antisim, når den kommer, skal du ikke? Jo. Kan jeg prøve for? Jeg smutter lige en halv time eller sådan noget, så er jeg tilbage igen. Skal du lige skubbe ind en gang? Ja. Sådan der. Jo, my guy Piet. Nej, mikrofonen her. Kan du passe det her til der, tror du? Tror jeg. Skal du da nærpå ud, eller? Yes. Han snakker business. 24/7, Piet. Ja. Piet har overtaget, mand. My stream now. Let's go. Og hvad er det sgu da, Piet? Ja, præcis, mand. Nå, vil du spille Warzone, eller hvad vil du? Ja, det kan jeg godt prøve. Ja. Så du skal lige sige, at jeg aldrig spiller det før. Du skal bare, har du sådan der? Prøv at se sindssygt ud, chat. Ja, det bliver godt, når den kommer. Kom nu, chat. Alright, så skal vi lige, skifte scenen en gang, præcis. Så bare play. Hvor skal jeg trykke? Stik, det gør jeg har. Ja, Warzone? Jeg kan sgu ikke lave forskel på det. Er vi klar, chat? Er vi klar til, at jeg ikke får en skid af Klims? Flik alt. Nej, det gør jeg overhovedet ikke. Fordi de har set dig spille før, og du spiller rigtig godt. Så altså, det er Fortnite. Ja. Kan du spille Fortnite? Ja. Skal vi ikke spille Fortnite? Så skal du bare trykke der, Warzone. Bare tryk på det. Der. Bare tryk her. Sådan der. Så er du inde i Warzone. Og så er der forskellige game modes. Du går ind i det der buyback der. Så er det under solo. Nede i bunden. Det er faktisk ret dope, den musmat. Den er voldfed. Og så kommer der også en aflang version, som er lidt mere simpel. Og hvor trykker jeg? Den er i gang med at queue op. Hvad gør jeg ude? Vel, den hedder krig, der har jeg løbet. Den er god. Den gør. Enemy dropping into the AO. Det gik stærkt. Løber jeg der som total amatør. Hvor lander vi, chat? Skal vi lande herovre? Jeg er ikke nede. Det tæller ikke, det der. Jeg er ikke nede. Okay, chat. Er der nogen, der vil forklare mig, hvordan kan man tillade sig at stå og skyde folk, men ikke engang er nede? Yes. Vi får skaffet en PlayStation 5 FIFA. Den kamp mod den. Nå, det er det, vi gør. Det gik jeg. Jeg er også dårlig til at skåle. Lige pludselig siger det bang, så ligger man ned. Går man ud i gang, som den rigtige måde, eller hvad fanden foregår der? Gav en sexpack. Skal jeg flyve nu? Nej, så skal man vælge, hvor man vil hoppe ned hen. Så du trykker på M, så kan du se kortet. Så kan du se steder, man kan lande. Det er jo foredragt, det her. Der er jo en zone. Ja, der er en zone? Ja. Jamen, det går ud på det samme. Det går ud på at være den sidste i liv. Fortnite mere realistisk. Fortnite mere realistisk? Nej, jeg sagde. Det er ligesom Fortnite, bare mere realistisk. Ja. Og jeg hørte det altså også, hvor man sagde, at foredragt er mere realistisk. Ja. Men så er det meget, der er sgu da ikke nogen mennesker, der hopper sådan lige op i luften, man går i Fortnite. Du skal ind i et hus, og så finde noget loot engang. Tak. Det er en bygning. Man kan jo hurtigt, mand. Jeg er stolt. Jeg ved bare lige om lidt, så er det flæk. Vil i huset se, om der er noget våben? FBI open up. Yes. Hvordan yes. Så er det fint. Så er det ud. Hvorfor kan jeg ikke komme ud? Det var en aubergine. Og morgen. Ja. Og morgen kommer. Der er ikke nogen lige der, tror jeg. Okay, hvad blev opfundet først? Fortnite. Ja, okay. Det er sgu da bare en kopiering af Fortnite. Jeg løber My guy, kom nu, chat. Hvor mange ser med? Der er 915. 915? Kom nu, mand. Hvor er det, jeg skal hen, mand? Jeg løb det her, det går bare aldrig, chat. Hvad griner lige af, chat? På Skype, der skrev, Så, så er det 3, 2, så er det ned på vejen. Okay, det her, det kan jeg bare mærke, det går galt. Nej, Nu må jeg sige til, hvis jeg overdøver, jeg er ikke, chat. Det er ikke min mening. Det er bare, jeg er ikke vant til at have en mikrofon til at tage på. Hvor er det, jeg skal hen, mand? Kan I også høre, hvad der bliver sagt? Jeg kan, det er meget sjovt. Jeg kan høre mig selv! Jeg synes, hvordan går den? Jeg er bare på vej over der, for der må der... det var ikke med vilje. Det her, mand. Hvor gammel er du, Piet? Jeg er 14. Jo, varmeste i branchen. Varmeste, mand. Er du så blevet konfirmeret nu? Nej, det skal jeg næste år. Ja, på Sjælland, så er det 9. og 8. 9. ikke? Sjælland, altså hvad er det forskel på Sjælland og København? Altså på, Jylland, der hvor jeg kom fra, der gjorde man det i 7. Nu bliver man som 13-årig. Der er en sådan en skok lige foran. Skydegård for helvede! Ah! Kom nu for helvede! Så må der være nogen herinde. Så er der mange TikToks og memes? Jeg gjorde en gang, men jeg blev simpelthen for sindssygt over. Du blev sindssygt af det? Ja, der lå sgu da lige... Nej, det var så ikke det, jeg skulle. Du har to. Hvis du scroller på din mus, så kan du skifte våben. Så har du nemlig to. Okay. Juhu! Hvis jeg får et kill, så er det for sindssygt. Så snakker vi. Du skal bare løbe ind i den. Piet, hvis du får to kills, så gå op og køber noget til dig. Er det en aftale? Ja, hvad skulle det være? Det er en overraskelse. Ja, måske. Det kan godt være. Jeg kan godt lide, at så kommer folk ind med en mælk til Jacks, ikke? Altså, det er mælk? Hvem ved, det kan være, du ender med at få mælk over eller igen. Det skal jeg ikke bede om. Det var især, der er rimelig koldt i dag. Var der ikke også koldt der? Det var ikke så slemt, men det var klokken lort om den aften, men der var rimelig fint. Altså bare overhovedet ikke. Der må der have været nogen, der kiggede med en 20-årig, der sidder og står på rådhuspladsen. Og... ja, nogen der kiggede lidt mærkeligt. Da vi var på vej tilbage til Astralis, der var en pige, der sagde, ej, er det ikke Jax, der er i underbukser? Og så 3 sekunder efter siger hun, hvorfor lugter der af mælk? Og den der fest, de holdt omme ved siden af. Der var også nogen, der lige blev blæk. Og rave. Hashbuller x Pete collab. Det kan være sindssygt. Kan du godt hashbuller? Ja. Hashbuller! Hvis, prøv at høre, Tjep, hvis I siger, jeg kan jo ligesom have spuller, så mixen. Så får I på mui. Altså, jeg føler bare, at jeg løber rundt i cirkler. Det løber lidt rundt i ring nu, gør det ikke? Prøv at finde en bygning, om der ikke er noget, du kan lute ind i. Men Mark kan lige ud og købe noget skjort til i aften. Skjort? Ja, vi skal ud og feste. Og fejre mig. Okay. FBI opera. Skal jeg trykke på F4, siger du? Bare normalt 4. Hvorfor? Så hiver du en plade på. Og så er jeg sgu usikker. Her har jeg sgu da været inde, mand. Hvis du trykker V, så kan du knife, så smadrer du roden. Så skal du bare op i roden og så smadrer du. Prøv igen. Og det gider den næsten ikke engang. Skal jeg komme løbende, eller hvad? Det kan du også. Det burde du godt kunne. Sådan der. Sådan. Så det er Jacob. Sagtens. Hvor meget får I, hvis du skruer på streamen? Hvis du skruer på streamen? Ja. Jeg skal ikke kigge over på mig. Jeg vil gerne... Among Us. Hvad? Among Us. Har I lige spillet Among Us? Ja, mig? Ja. Hvad skal jeg? F. Så får du en dame. Nej, får ikke noget, ja. Streamer du byturen efter 19? Nej, det gør ikke, nej. Nå, der er en, der sad i campet. Han sad bare og ventede på dig. Men han taber ham der. Okay, hvor er han? Man. Kommer ind igen? Kommer jeg ind? Jeg tror... fordi hvis man har penge nok, så bliver man købt tilbage. Hvad fanden? Så find et nyt sted eller andet. Det er da lige meget fodboldstrækning. Jeg er fodboldfan, så jeg kan tage derovre. Så er det derhen. Woohoo! Og så man hoppede! Nu. Hvor mange kommer der egentlig i dag? På Nexus eller til festen? Ja, her. Til Nexus. Det ved jeg jo ikke. Jeg har ikke talt folk. Hvis jeg gør sådan der hele tiden, så er det fordi, jeg er vant til at mygge webcam på min... Jeg er vant til at mygge webcam. Og der er med siden af dig. Shit. Jeg tryer dig ham der. Shit. Beth. Jeg vil lige gerne finde ud af, hvordan det står til med den PlayStation der. Skal vi så spille FIFA en uge, eller hvad? Ja.